Så er vi i gang igen. Vi skal lige have tænkt. Hej alle sammen. Velkommen til min video. Der er rigtig mange undervisningsstop. Vi skal se, at der er rigtig mange, der spørger efter. Og nyere til mig er, det kan jeg lige se, de kan lige slå. Og jeg skal se, det her er lige så. Det er ikke lige så. Okay, nu begynder der at komme noget. Jeg ved ikke, hvor meget man skal have i. Det er første gang, jeg prøver det. Ej, det bliver med sådan helt gul i det. Ej, hvor sjovt. Ej, det bliver nærmest helt gul i. Ej, hvor sjovt. Jeg kan lige prøve at se her. Ja. Ja. Okay. Jeg skal lige se igen, det var fordi, jeg lige skulle op nu. Jeg har lige fået sådan en pude til min ryg. Derfor jeg sådan sidder lidt helt mærkeligt. Okay, men hvor kom vi fra? Jo, I skulle lige se, det var blevet lidt gult i det. Skeen kan godt være der i. Ej, jeg bruger altså lige den anden ende. Oh my god, det opløses hurtigt. Jeg ved ikke, om man kan se det. Okay, nu vil jeg så prøve at smage det. Jeg tager lidt af på skeen her. Kan man se det? Det kan man sikkert ikke. Ja, der er i hvert fald noget på skeen, og det er meget lidt. Det er ikke fordi det er surt med det. Det smager som noget saft, der ikke har fået nok. Vi skal have mere i. Ej, det smager bare sådan en vand, og så har vi bare puttet sådan her i. Oh my god. Skal mere i. Og den er købt i Kiwi, det ved jeg ikke, om jeg har sagt. Min mor ikke er så tit i Kiwi. Hvorfor er det Okay. Okay, det her, det prøver vi. Så noget i den i. Okay, det er allerede oplyst, men jeg prøver lige at bruge skeen her til lige at oplyse det sidste. Så det er 4 minutter, den er ikke så langt. Hvorfor smager den godt? Men det maden er stadig. Nej, altså,
I starten der er den sådan meget vandagtig. Og det er simpelthen virkelig godt. Det kan være drikke det. Og så begynder det sådan at med sådan noget citron, så går det bare væk igen. Jeg vil faktisk lige prøve at tage noget mere ud, fordi det er som om den ikke har fået nok. Altså den ikke har fået nok helt nok. Sådan der. Og så rører jeg det bare lidt hurtigt rundt, så det går hurtigere. Det er allerede opløst. Jeg ved ikke, om sukker meget jeg putter i. Oh my god, det smager godt. Holy. Det her, det smager godt sukker. Det gør det bare. Okay, min mor, hun skal lige smage det. Nej, jeg ringer ikke op til hende igen nu. Nå. Nej, men mor, jeg er begyndt igen. Okay, altså, det smager mega godt. Nu begynder han der lidt surlig effekt. Hvad koster det? 3 kroner faktisk. Og det er ret billigt, fordi... Altså, jeg troede ikke, den ville smage sådan her, når den kom i vand. Så jeg spille alt det her i. Karla, ud! Det sidder sådan oppe i låget. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men jeg har nærmest drikket alt nu. Det er bare så godt. Jeg tænker lidt, det hjælper lidt hernede i... Det var også derfor, jeg tog en citron. Så. Og da vi købte den, der var der... Kan man ikke spørge mig, en lille liter, der var der i, der vi købte den. Altså, man kan ikke kramme der i. Så jeg ved det. Men så godt. Men det har sådan lidt form af en flaske, bare i en lille form. Det smager faktisk rigtig godt, hvis man ryster den, fordi at der er meget af de her citronsmag, der er hernede. Og heroppe er det bare sådan noget surt pulver. Så derfor er det lidt bedre, hvis man lige ryster det lidt. Det kunne godt minde lidt om sådan en, fordi der er også sådan lidt ros over det. Så det er faktisk en god idé, det der måde. Jeg har prøvet den før med blåbær, og så har jeg prøvet den før. Jeg synes, den smager lidt af æble. Og så har jeg prøvet den blå der. Jeg tager altid de blå, så tænker jeg, hvorfor ikke tage en gul. Den er lidt smart. Og jeg smagte alle de smage, der er nu. Tror jeg. Nice. Jo, den blå, det er blåbær. Og den grønne, det er æble. Og den røde, det er jordbær. Men jeg kan lige prøve at smage det. Ja. Så må jeg lige smage det. Jeg kan lige smage det igen. Okay, hvis I slet ikke har fornemmelsen af den her smag, så... Altså, det her, det er en sølvskib, og det det. Ej, der er julemusik nærmest. Jeg drikker altså mange resten sådan noget. Der er sådan... Okay, jeg kan lige sådan vise jer, og det er altså ret svært, fordi den her ske, den er lidt svær at få ned i. Jeg kan lige vise jer, hvor meget der kunne smage. Det her var. Jeg ved ikke, man kan se det. Okay, men der er sådan cirka... Der er sådan cirka så meget her tilbage, så ja. Jeg er lige på nu. Det smager ikke for godt. Jeg kan lige prøve at tage noget af det her pulver på skeen. Og der skal virkelig meget pulver til.
Okay, det er fint. Jeg kan lige prøve at vise jer det nemlig. Og det er slet ikke surt. Som det godt nok. Jeg godt kan lide sådan noget surt. Det her. Altså det kan godt ligne lidt sådan noget salte noget. Men det er det. Hvis I gerne vil have en med min mor, så like op. Hov. Eller, det vil jeg nok gerne, fordi at det er nok bedst, der kommer flere videoer ud, så jeg gør for nogle der. Okay. Jeg føler virkelig, det er dårlig belysning, som det er, Michael. Jeg kunne godt lægge en make-up look i det her. I virkeligheden. Ikke hvis jeg kunne kigge på den der. Jeg må virkelig undskylde for, at alle mine make-up look, der er bare dårligt lys. Så vi har sådan et helt kort bagved mig. Og jeg skruer lidt den her på. Så der. Okay, min hånd. Kan I se det? Altså, man kan slet det kan se, der er den magter på. Så. Det var så godt. Tænk, det har taget mig 12 minutter at putte det her ned i vand. Nå, men ja. I må egentlig bare have super godt, så ses vi bare i min næste video. Hej! Okay, hvordan slutter jeg det lige her af?